Inden vi går i gang med at træne, så har vi jo en gammel præmieudrækkelse på bowlingturen, der ikke har... Der ikke har været her nu. Der var jo en, der var rimelig suveræn. Rigtigt, han sagde også, at det var nok lidt for stort. Nej, det passer perfekt. Vi skal træne med jer. Der var også en straf. Og det var en ikast trøje, men vi havde jo så en i holdet, som ikke kender ikast. Så det er sådan lidt fæsen at give ham ikast trøje at træne i. Men han havde heldigvis en anden niveau, så vi fik ud af ham, at FCK er måske ikke favorit. Så du får lov at låne min FCK, så den skal være på hele aftenen. Man laver 0 point i første 4 runder, så har man fortjent at få en straf. Så på med den! Så får du en lort. Fy for satan. Den er op, giv jer. Nej, vi skal ned og ligge i aften. Ja, den har på. Ja, den har på. Op, de tre yngste i midten! Tak. Det kan godt være mig. Nej, det skal fandme ikke gøre det der. Så rar de dig selv, penge i produkt. En berøring! Tre, der laver fejl, så ryger man ind.